Jeg hedder Lars Christoffersen. Jeg er dekan for bacheloruddannelser og studiemiljø på DTU. Velkommen til denne for første gang 100% virtuelle fejring af nyuddannede diplomingeniører. Dette forhold har været ekstraordinært for os alle. Mange af jer har taget den sidste eksamen online. Normalt ville vi være samlet på campus for at fejre jer, men det er ikke muligt i øjeblikket, og derfor har vi lagt os i scenen for at lave et arrangement, hvor I får den fejring, I fortjener. Jeg håber, I vil få glæde af denne fejring sammen med jeres venner og familie, uanset hvor I befinder jer i Danmark eller andre steder. Før vi præsenterer dimittenterne, vil jeg give ordet til først til DTU's rektor Anders Bjarklev, og dernæst til Polyteknisk Foreningens formand Søren Sandgaard. Kære dimittenter, i dag fejrer vi, at I er blevet ingeniører fra DTU, Danmarks Tekniske Universitet. Et stort tillykke med det. I dag er jo en mærkedag. Det er en markering af, at jeres verden aldrig bliver den samme igen. For I er nu ingeniører. Men vores verden er heller ikke den samme. På ingen måde. Vores virtuelle fejring er et bevis herpå. På det seneste har meget ændret sig, og meget er blevet aflyst. Men ingeniører, de er ikke blevet aflyst. Tværtimod. Den grønne omstilling, den er heller ikke blevet aflyst. Tværtimod. Og fremtiden, den er ikke blevet aflyst. Tværtimod. I nu ingeniører med en stærk, erhvervsrettet, tværfaglig og ikke mindst anvendelsesorienteret uddannelse. I mestrer problemløsningen. Fra en idé til et produkt, en proces, et system, en løsning, der kan bruges i praksis. I er kreative, innovative og ansvarlige. Og I vil kunne udvikle løsninger til næsten et hvert område af vores liv, også ud over coronakrisen. Kan vi for eksempel bygge med et mindre CO2-aftryk? Kan maden være mere sikker? Kan vi leve længere og sundere? Det er alt sammen noget, som I skal give et bud på, og I er godt rustet til det. Hvis jeg ellers kunne se jer, og det ville jeg jo frygtelig gerne kunne, ja, hvis jeg kunne se jer, så ville jeg se en gruppe af dimittenter, af ingeniører, som har kompetencerne i orden, som er klar til arbejdsmarkedet, og som er et godt match til virksomhederne. Og det siger jeg ikke, fordi jeg er rektor, og det her er en festdag. Nej, jeg siger det, fordi det har jeres kommende kolleger sagt, da vi spurgte dem. Og på DTU er vi virkelig glade for det svar. For det er jo det hele går ud på. At uddanne excellente ingeniører med et godt match til samfundet og til arbejdsmarkedet. Så I kan komme ud og gøre en forskel. Det har været vores, det har været DTU's mission siden H.C. Ørsted grundlagde universitetet i 1829. Og vi uddanner stadig ingeniører til gavn for samfundet. Nu er her forståeligt nok, at verden præget af coronakrisen. Måske vil den også betyde, at der kan gå lidt længere tid, inden I finder jeres første job. Men coronakrisen er ikke det eneste på verdens dagsorden. Der står også klima og bæredygtighed. For når alt kommer til alt, så har klima og bæredygtighed det sidste ord i forhold til vores fremtid. Og jeg tager godt sige, at ligegyldigt hvad I kommer til at beskæftige jer med i fremtiden, så vil bæredygtighed være den overordnede ramme. Og teknologi er den afgørende ramme for vores fremtid. Det er jer, som skal vise vejen med jeres idéer, jeres talent og jeres engagement. Ikke alene, men sammen med andre. Så får vi det stærkest mulige udgangspunkt. For fremtiden, det er noget, vi skaber sammen. Det handler nemlig ikke som sådan om teknologi. Det handler om, hvad vi bruger teknologien til. Det handler om dig og mig og om mennesker. DTU er teknologi for mennesker. Så kære ingeniører, i 191 år har vi uddannet fantastiske ingeniører
til at gøre en forskel i vores samfund, i vores land, i verden. Det er en stolt tradition, som I nu bliver en del af. Problemstillingerne, eller udfordringerne, ja, de har ændret sig siden 1829, men vi bruger stadig teknologi til at give mennesker et bedre liv og en bedre fremtid. Og sammen skal I forme vores bæredygtige fremtid. Tillykke. Kære dimittenter, familier og venner. På vegne af Polyteknisk Forening vil jeg gerne ønske jer et hjerteligt tillykke med jeres nye titel som diplomingeniør og med færdiggørelsen af jeres uddannelse. I skal nu i gang med en vigtig fase i jeres liv. 3,5 år er ved vejs ende. For nogle måske en smule mere. År, der til tider har været hårde, men forhåbentligvis også sjove og fyldt med en masse spændende viden, der har inspireret jer til den rejse, I nu skal ud på. Nogle af jer er måske i gang med at læse videre, men for resten af jer er det nu tid til at gå ud i den virkelige verden og arbejde som ingeniører. Forhåbentligvis er denne verden ikke alt for skræmmende. I er heldigvis blevet klædt godt på til det igennem jeres tid som studerende. Lige præcis jeres uddannelse som diplomingeniør har haft meget fokus på balancen mellem den praktiske erfaring og den teoretiske viden. Og det ruster jer godt til det arbejdsmarked, der nu møder jer, hvor I kan gå ud og løse samfundets problemer. Når I løser disse problemer og viser jeres værd som verdensklasse ingeniør for DTU, så er det vigtigt, at I også viser værdien af den uddannelse, I har fået. Dimittenter fra DTU er nemlig mere end bare ingeniører. Dimittenter fra DTU er kendt for deres evne til at samarbejde, også på tværs af forskellige fagligheder og kulturer. I har evnen til at perspektivere, være kreative og tænke innovativt. Og sidst men ikke mindst, så har I evnen til at tilegne jer ny viden. Det er alle sammen egenskaber, der giver jer et godt fundament til at blive dygtige ingeniører, og som kan hjælpe jer godt på vej i fremtiden. De fleste af jer har i løbet af jeres studietid også lavet meget andet end at studere. Og det har ikke været for ingenting. For udover ingeniørfagligheden har I som dimittenter fra DTU også lært at engagere jer i jeres universitet. Både fagligt og socialt. Om det har været igennem kursusevalueringer, Polyteknisk Forenings Studieråd eller i fredagsbarne, så har I været med til at gøre DTU til et dynamisk universitet. I har været med til at præge, udvikle og forbedre jeres uddannelser. Ikke kun for jer selv, men også for dem, der kommer efter jer. Og jeg er en af dem, så tak for det. I har været med til at tage ejerskab over DTU, og I efterlader nu et godt universitet til jeres efterfølgere. Det har givet jer den egenskab, at I har lært at føle medansvar for jeres omgivelser. Det tror jeg er vigtigt i en tid med mange udfordringer, og en mangel på gode ingeniører til at løse dem. En uddannelse fra DTU er ikke noget, man kommer sovende til. Og det har sikkert kostet jer ikke blot blod, sved og tårer, men også en hel del søvnløse nætter. For slet ikke at tænke på de temmelig usunde mængder cola og kaffe, I sikkert har indtaget i årenes løb. Men I er nu kommet ud på den anden side, og det skal I være stolte af. Heldigvis er jeres rejse langt fra slut. DTU har givet jer et fundament, som I nu skal ud og bygge videre på. Selvom flere af jer sikkert ikke kan vente med at komme langt væk fra DTU, og komme ud i verden og arbejde som ingeniører, så håber jeg, at I vil huske tilbage på jeres tid på DTU med glæde. Og at I vil huske PF og de studerende ved DTU som talentfulde og engagerede. Og så håber jeg, at I alle sammen har oplevet DTU-ånden, og de inderst inde altid vil være DTU'ere. Her til sidst vil jeg blot minde jer om at melde jer ind i DTU's alumni-netværk. Lige meget hvor jeres veje fører jer hen, kan alumni-netværket være med til at bringe jer tilbage en gang imellem. Tilbage til jeres studiekammerater, og tilbage til alt det, I nu står og skal sige farvel til. Til sidst vil jeg på vegne af Polyteknisk Forening og de studerende ved DTU
gerne sige tak. Tak for alle de gode stunder, vi har haft sammen. Endnu en gang et kæmpe tillykke, og jeg ønsker jer alt held og lykke i fremtiden. Vi har inviteret en af vores fremtrædende alumner til at sige et par ord og give jer dele nogle gode råd om livet og om karriere, siden hun blev færdiguddannet som akademiingeniør på DTU. Jeg er meget glad for at kunne introducere Marlene Haugaard, direktør for engineering i NCC Danmark. Kære alle dimittenter. Allerførst et kæmpestort tillykke til jer alle. I har knoklet gennem jeres studietid og er nu klar til det næste skridt ud i den helt store verden. Så klar som studietiden kan gøre jer. Næste store skridt, det er jeres alene. Nu skal I ud af den her glasklokke på universitetet. Tænk på alle de mange timer, hvor I har læst teorier, lavet forsøg, gået til eksamen, skrevet rapporter. Alt det, det ligger inde i jer, lagret nu. I slipper ikke af med det. I vil glemme en hel del af det. Men I vil også komme til at opleve, at når I ser en eller anden matematisk sammenhæng eller en teori, så kan I hente det frem fra gemmerne og bruge det. Jeg forlod selv DTU tilbage i 1986 som bygningsingeniør. Alt var lysegrønt, økonomien blomstrede, og det var nemt at finde arbejde. I ser ud i en lidt anden virkelighed, men frygt ikke. Der er rigtig meget brug for jer og jeres kompetencer. Der er mange virksomheder i byggeriet, i IT-branchen, i medicinalindustrien, fødevareindustrien, som i den grad efterspørger jeres arbejdskraft. Det vigtige er, at I får et job, at I ikke er alt for kritiske, at I ikke er for snævre i det, I går ud og søger. I kan altid søge videre mod drømmejobbet, når I har fået noget erfaring. Grib mulighederne, når de byder sig. Når jeg ser tilbage på mit eget arbejdsliv, så har det i høj grad været præget af at opsøge mulighederne. Jeg er bygningsingeniør, jeg har speciale i beton, og jeg var fuldstændig overbevist om, at jeg skulle ud og arbejde med renovering af bygninger. Det har jeg sådan cirka beskæftiget mig med i et år ud af de 34 år, jeg har været på arbejdsmarkedet. Jeg har derimod blandt andet lavet prøvestøbninger og sammensætning af beton til Storebæltsbroen, et af Danmarks største anlægsprojekter. Jeg gik rundt i laboratoriet højgravid og lavede testbetoner. Jeg har arbejdet med at reducere miljøbelastninger i betonproduktionen. Det gjorde jeg allerede tilbage i 90'erne, hvor det var højt på industriens dagsorden. Jeg har arbejdet med produktivitetsudvikling og lean i byggebranchen. Og så har jeg gennem en hel del år arbejdet med noget helt andet, nemlig med innovation og iværksætteri og stå i spidsen for en rådgivningsorganisation målrettet startups. Jeg har også taget vejen fra medarbejder og projektleder til afdelingsleder og administrerende direktør. Der er så mange muligheder foran jer. Lige nu tror hovedparten af jer, at I skal ud og fordybe jer i teknik, bruge jeres tekniske viden. Men det handler altid om at være en del af et team, en del af en gruppe med forskellige personer og forskellige kompetencer, som skal finde løsninger sammen. I skal løse opgaver i samarbejde med andre fag, med nogen, der har helt andre indgangsvinkler end jeres egen. I vil opleve at blive frustreret over antropologen, som lige skal studere adfærden hos brugeren, der skifter stomiposen, inden I kan komme i gang med at lave den tekniske løsning. Eller arkitekten, der rigtig gerne vil optimere og finde det helt rigtige æstetiske udseende af en bygning, hvor I måske bare gerne vil kaste jer ud i og bestille nogle betonelementer. Eller økonomichefen, som vil være helt sikker på, at I nu ikke bruger flere timer end det antal, som der er aftalt med kunden og som kunden vil betale for. Husk at være rummelig, acceptere andres synspunkter, lyt og giv jeres bidrag til, at et team fungerer. Hvis I har lysten og modet, så får I masser af muligheder for at gå ledelsesvejen og være med til at sætte retning, udvikle virksomheder og skabe arbejdspladser. Jeg har tvivlet undervejs. Har jeg kompetencerne? Har jeg evnerne? Men jeg har taget springet til nye opgaver og udfordringer og klaret dem. Det har jeg kunnet takket være gode ledere, gode kollegaer, som har bakket mig op. Og for mig selv i dag, så er det en ret stor glæde at arbejde med strategisk udvikling,
spotte medarbejdere, som har talent, og se de medarbejdere udvikle sig og vokse med de opgaver, de får. For mig har den røde tråd altid været at tage de muligheder, der byder sig, være åben, nysgerrig, interesseret. Det har jeg ikke fortrudt et sekund. Det er fantastisk at kunne fortælle familie, børn og venner, at jeg har bygget Storebæltsbroen. Ikke helt alene, men jeg har i hvert fald haft en finger med i spillet. At nogle af mine medarbejdere har rådgivet Lakris by Bylov, da de var en ny startup-virksomhed og skulle opbygge et større produktionsapparat. Den slags historier, det er guld værd at kunne fortælle dem til sine venner og bekendte. Jeg er også kvinde i en mandsdomineret branche, så det har også givet nogle udfordringer. Lige fra, kan du ikke hente kaffen eller elevatorblikket, til, vi vil rigtig gerne have dig med i bestyrelsen, fordi du er kvinde. Mit råd til jer er, at tage det oppe fra og ned. Gør opmærksom på, at I deltager i noget, fordi I har noget fagligt og kompetent og relevant at byde ind med. Det er ikke kønnet, der er afgørende, ligesom det heller ikke er etnicitet eller alder, der er afgørende. Det er dig som person, der er afgørende. I skal ikke være bange for nye udfordringer og nye opgaver. I kan. I skal ikke tvivle på jeres kompetencer. Lad mig citere L. Lothlorien. Always be yourself, unless you can be a unicorn, then always be a unicorn. I skal tro på jer selv, glemme alt det, som nogen siger, I ikke kan, og så gør det alligevel. I skal give jer selv lov til at være magiske, glem resten og se jer selv som en enhjørning. For I kan godt, og I tør godt. I er selv ansvarlige for at forfølge de drømme og de mål, som I sætter jer. Vigtigst så er det, at I bliver den bedste version af jer selv. I skal have lyst, vilje, vedholdenhed, men I skal først og fremmest være jer selv. I skal være hele mennesker og huske, at arbejdet, det er ikke alt. Endnu en gang rigtig stort tillykke med jeres eksamen. Ceremonien denne sommer er meget personlig, for vi har inviteret alle dimittenter til selv at bidrage med billeder og eller video. Jeg håber, at alle jer dimittenter vil benytte lejligheden til at dele disse øjeblikke med hinanden på de sociale medier. Og her kommer nu diplomingeniørdimittenterne præsenteret i alfabetisk rækkefølge. Jeg vil gerne sige tak til mine forældre, familie, venner og min søde kæreste for at have støttet mig igennem studiet. Og mine to bachelormakkere Maria og Louise, tak for godt samarbejde. Tak til min autismevejleder, som var der for mig, da jeg havde det sværest at hjælpe mig igennem, så jeg kunne få opfyldt min drøm om at gå direkte fra at studere på DTU til at arbejde for DTU Space. God sommer. Nu er tiden endelig kommet.
efter 3,5 års slid. Jeg ønsker alle ingeniører på DTU tillykke med den nye titel. Og jeg takker min familie, mine studiekammerater og min nærmeste for den store støtte og motivation. Stort tillykke med jeres nye grad som ingeniør fra DTU. Hjerteligt tillykke med uddannelsen fra DTU. Kæmpe, kæmpe, kæmpe stort tillykke med jeres nye uddannelse, og velkommen på den anden side sammen med alle andre. Et stort tillykke med jeres eksamen her fra DTU, et verdensledende teknisk universitet. Stort tillykke med eksamen, og velkommen til det store netværk af ingeniører her fra DTU. Tillykke med jeres ingeniøreksamen, og velkommen til en verden af DTU-alumni. Jeg vil bare sige stort tillykke. Det er en fantastisk rejse, I skal ud på nu. Det er stedet, jeg lærte at drikke kaffe. Men det er også stedet, hvor jeg gik fra at være meget teknisk til at være mere forretningsorienteret. Min uddannelse på DTU har betydet alt for mig. Det, jeg har haft gavn af, er evnen til at forstå teknologi og bruge den i forretningsmæssige sammenhæng. Det er evnen til at analysere og forstå problemstillinger fra mange forskellige vinkler og generelt analytiske kompetencer. DTU er et stort sted for os alle. Da jeg først startede på DTU og havde min allerførste dag, der kendte jeg faktisk overhovedet ikke nogen her. Og da jeg så for ikke så lang tid siden også blev færdig selv, så gik det op for mig, at jeg pludselig havde en kæmpe familie af ingeniører i mit netværk, som jeg kunne trække på og som jeg kunne bruge. Velkommen til DTU's alumne-netværk, som jeg er sikker på, at I i jeres fremtidige karriere og virke som ingeniører vil få stor glæde og gavn af. Der har aldrig været bedre muligheder for at udnytte teknologien til at skabe en bedre verden. Så held og lykke med at gå ud og gøre det. Jeres netværk vil hjælpe jer med de udfordringer, I vil møde i jeres arbejdsliv, og hjælpe jer med at finde job og definere jeres karriereveje. Jeg er sikker på, at I har knyttet mange livslange venskaber gennem jeres studietid på DTU. I kan holde kontakten med DTU og andre dimittenter fra DTU som medlemmer af DTU Alumni. DTU's alumnenetværk tæller mere end 40.000 medlemmer. Det er mere end halvdelen af alle de nulevende personer, der har en uddannelse fra DTU. I har sikkert allerede mødt en del alumner fra DTU. Måske da I har været på studiemesse, eller til åbent hus arrangementer. Måske en gæsteunderviser, eller måske endda en mentor. Og nu er I selv alumner. DTU Alumni vil holde jer opdateret med nyheder fra DTU. Invitationer til relevante begivenheder på DTU, for eksempel vores prestigefyldte DTU Ørsted Lectures, og også informere jer om vores efteruddannelsestilbud. Vi har mange efteruddannelsestilbud, og vi planlægger at lancere mange flere. Det er vigtigt, så man undervejs i karrieren kan få opdateret sin viden. Og hvis I vil forblive konkurrencedygtige, så er det vigtigt, at I uddanner jer gennem hele arbejdslivet. Derfor er dette ikke en afslutning, men en begyndelse på en livslang relation. Tillykke til jer alle. Vi ønsker jer alt det bedste og ser frem til at byde jer velkommen tilbage på DTU.